Hvad så? Andy Fox her, og velkommen tilbage til en anden video. Det her det er traileren for min Bloxnet-server, som er åbnet i dag. Traileren vil blive afspillet lidt senere i videoen, så stay tuned for that. Hvis du gerne bare vil se traileren, så senere så uploader jeg den separat for sig selv. Men jeg vil lige bruge starten af den her video på at forklare lidt om, hvad for nogle commands man kan finde ind på serveren, hvad IP'en er, hvordan man kommer ind, og selvfølgelig også, hvordan man spiller herinde. Bare lige kort. Så Bloxnet, det er en SMP-server bygget på Grief Prevention og på mit eget sub-netværkssystem, som jeg ligesom har programmeret bag kameraet. Serveren, den er 1.15.2, og den kan joines på ip.envyfox.dk. Hvad kan du så forvente på Bloxnet? Jo, du spawner ude i, du kan se, der er en båd allerede her, den kan jeg lige fjerne her. Jeg går lige og cleaner både op her fra spawner omkring. Man spawner en båd herude på vandet, så kan man sejle ind til land, eller sejle rundt, sejle ud i verden, hvis man vil det. Og der er vist nogen, der har fældet den der, der stod en stor svamp her, men den er man fældet. Så kan du tage ud i land, du kan opdage din egen lille verden derude, du kan bare tage ud. Der er en world border på serveren på 260.000 blocks, så der er nok at udforske. Når du så er ude, så har du visse commands at bruge på din fart. Skråstrej menu tillader dig adgang til markedet, warps, homes og daglige udfordringer. Alle spillere på serveren, de får 3 daglige udfordringer om dagen, men det kan opgraderes inde på serveren. Jeg fortæller jer lige om lidt, hvordan. Du skal blot gøre de her udfordringer, og du vil få nogle penge ud af det eller noget. Du skal bare gøre det, der står høst 10 millioner, så får du selv automatisk 45 kroner osv. Ellers så er der homes herinde. Det er, kommandoen er skråstrej set home navn menu item. Så jeg har et home her til hjem. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Det er herovre. Udmærket. Så kan du skrive skråstrej set home test og så et eller andet item du gerne vil have. Det koster 5 guld ingots at gøre. Det har jeg ikke lige nu, men så kan I se det dukke op inde i den her som en som en stone item, så kan I. Normale spillere, de kan have 3 homes, og trusted spillere, som er et rank vi har herinde, de kan have op til 7 homes. Der er warps alle på serveren, når de joiner, de kan sætte 1 warp. Det warp de sætter inde på serveren, det styrer de selv, men de kan selv fjerne deres egen warpskin, så du kan kun fjerne de warps, du har sat. Der er shops, hvor du kan sætte shop warps osv. Der er baser, hvis du har nogle baser at vise frem, og der er diverse, som ikke rigtig hører til andre steder. Og så har du din egen warp, som du har sat hernede, så dem kan du navigere rundt i. Og der kan du for eksempel, du kan ikke klikke på dem her, men du skal skrive skråstrej warp og så navnet. Det er det kun en liste, hvor du kan se alle warpsene derhenne. Og hvor mange gange de er blevet brugt osv. Så det er ganske udmærket. Så er der markedet, og det er der, hvor du ligesom har dit shop. Der er sell items, så piller du de items, du vil sælge ind i den her menu. Eller der er køb items, og så herinde, der har du mulighed for at købe, hvad end du vil. For eksempel diamanter her, så kan du købe så mange diamanter, du gerne vil have, hvis du har lyst til det. Udover det, så er der auktionshuset, så det er skråstrej AH. Det tillader dig adgang til auktionshuset her. Der kan du gå ind og købe items, som andre har lagt op på auktionshuset. Det er timed auktioner. Og du kan for eksempel, den der pickaxe vil jeg gerne have, så klikker du her, og så kører du den, eller afbryder manuelt, du har lyst til hernede. Det er ganske simpelt. Commands til alt det her finder I også inde på vores hjemmeside, bloxnet.anyfox.dk. Der kan du faktisk finde alt, hvad du behøver at vide om serveren. Der er en IP, eller et link til den ovenover IP'en i beskrivelsen. Udmærket. Og til sidst hernede, der er der dine statistikker. Så det er alle dine statistikker på serveren. Online tid, minede materialer, så videre. Hvad der nu end er herinde. Så det er ganske smart. Udmærket. Udover det, så er der skråstrej LVL, eller skråstrej level. Level, det er din XP inde på serveren. Så der kan du se, den øverste er, det er din XP bar. Den viser, hvor mange levels du har. Og når du når 2400 her, så får du... Så får du et level. Du kan se din current XP hernede, og hvor meget du mangler for at level op. Så kan du, for eksempel når du får de her tokens, så kan du gå herind og låse op minearbejder. Så nu har jeg 26.000 lige nu. Så for eksempel, hvis jeg nu gerne vil opgradere mig selv i ore crash, forhøjer din chance for, hvor mange stykker iron dust og gold dust du finder per år. Det koster 4500 og 1 token. Alt det her koster altid 1 token. Så kan jeg trykke her for at opgradere den. Og nu har jeg ikke flere tokens, så nu har jeg opgraderet mig i ore crash. Og det betyder, at nu for evigt og altid, så dropper der mere iron dust og gold dust, når du miner ores. Iron og gold, det giver,
hvad hedder det, det giver gold dust og iron dust i stedet for, som du skal putte ind i en ovn og cook om til nuggets, som du kan lave om til ingots. Så på den måde, så får du ikke så meget ud af det. Vi har custom ore generation på serveren, vi har custom cave generation, vi har custom nether generation. Der er rigtig meget custom ind på serveren, så, og vi har også custom mobs osv., så mere end det på hjemmesiden, hvis det er. Ellers er der helt mange ting herinde, du kan opgradere dig i. Hver gang du miner, klarer udfordringer, når du, hvad hedder det, når du høster crops, når du dræber mobs osv., så får du blocks. Blocks er ligesom den her version svar på clouds. Blocks kan du se her. Jeg har en lille smule blocks på min account, fordi jeg har testet. Men der kan du skrådstræk blocks, og så købe adgang til nogle af de ting. Du kan købe yderligere claim blocks. Hvis du har lyst, så kan du købe claim blocks hernede, som er dem, du claimer områder med. Du kan også købe grænserlandet. Der står mere om, hvad det er her. Det er sådan et minigame inde på serveren, hvor du kommer ind i en mining world, og så får du på tid. Det er en meget svær mining world med mange flere mobs og stærkere mobs. Og hvor du har blindness og alt muligt, og så får du tid på at mine så mange ressourcer som muligt. Hvis du dør, så mister du ikke alle dine items, men kun de ressourcer, du har minet derinde. Men hvis du overlever al den tid, så får du lov at beholde det hele, så det er ganske smart. Der står præcis alt om det her, og det kan du få lov at købe derinde. Hver minut koster 100 blocks, og så kan du købe adgang til fly i 45 minutter herinde. Og der kommer til at være addet flere ting. Så kan du også købe begrænsede treefeller. Jeg har altid adgang til det, og det har jeg, fordi jeg er OP på den her account. Men normale omstændigheder, så kan du købe det i 10 minutter ad gangen, og så når du vælter et træ, eller fælder, hugger et træ, så fælder hele træet og sådan noget, i den tid, du har det tændt. Og så kommer du til at kunne købe bag og andre ting herinde senere. Det kommer. Skråstøj ribbons, så er en anden kommando, du kan bruge. Det giver dig adgang til den her. Og når du skriver chat hernede, så står der sådan noget foran dit navn. Ved mig, der står der good game. Det er dit ribbon. Og det kan du selv indstille hernede. Det her, det er dit level, du kan sætte på. Så står dit level hernede. Det kan du selv bestemme, hvad du er på. Og så alle de andre herinde, de er låst. Og vi tager, er der ting til det hele tiden? De koster 8 kroner, altså real money, at købe adgang til, hvis du har lyst til at købe dem. Og det er ligesom serverens måde at tjene penge på. Så det er... Det vil også være en af de eneste måder at gøre det på. Der vil komme nogle andre små ting, du kan købe ved vores Spycraft, men intet pay to win. Alt sammen er sådan noget kosmetisk og sådan noget. Men det er en af måderne, vi gør det på herinde. Så hvis det er noget, du kunne være interesseret i, f.eks. en 9-times spilletid, hvor meget du har spillet herinde og sådan noget, så kan du hoste op med 8-13 kroner, og så kan du bruge den permanent. Det er et engangsbetaling, så har du det altid. Bum bum. Udmærket. Der er masser af ting at begive sig i gang med herinde. Det er bare gået i gang. Det er super fedt. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer herinde. Og nu vil jeg afspille Blockchain's officielle trailer. Jeg håber selvfølgelig, I nyder traileren og giver den her video et like. Den her server har taget mig rigtig, rigtig lang tid at lave. Timevis at arbejde non-stop, uafbrudt programmering dag og nat. Og jeg er endelig stolt af at kalde den her nogenlunde færdig. Men der vil komme konkurrencer, der vil komme added features og sådan noget over tid på serveren. Så join den endelig, det vil være much appreciated. Hvordan du claimer land og så videre til dit område, og hvad det betyder, det kan du se yderligere på hjemmesiden. Jeg vil anbefale jer at gå derind og læse alt, hvad der står der. Der står en fuld guide i, hvordan du spiller herinde, og hvad du kan, og hvordan det hele fungerer og sådan noget. Og der bliver added ting til hjemmesiden løbende, og change logs, når der kommer nye features på hjemmesiden og sådan noget, kommer også derind. På serveren og sådan noget, kommer også derind. Så jeg håber selvfølgelig, I nyder videoen, og så nyder den her trailer. Og så præsenterer jeg hermed Bloxnet 2020's officielle trailer. Rigtig god fornøjelse. Hej hej.